Pæn goddag. Mit navn er Kasper Bæk. Jeg er områdedirektør for Sydbank i det, vi kalder området Sjælland. Det minder geografisk rigtig meget om region Sjælland, som vi kender den. Det vil sige fra Lolland Falster i syd og op omkring hele Odsherred-området, men ikke Storkøbenhavn. Jeg har desværre ikke mulighed for at deltage på dagens møde. Det er jeg rigtig ked af, fordi jeg synes, det ville være spændende og givetigt. Derfor også prioriteret, og vi får lavet den her video, så jeg får mulighed for at sætte mine ord på det samarbejde, som jeg igennem et par år nu har haft med virksomhedspartnerne i Roskilde. Mit indgang har været fra tidligere, at jeg tit hørte fra jobcentret. Det handler meget om, jamen skal vi bruge nogle medarbejdere det næste kvartal eller det næste halve år, og så frem så kunne man altid række ud i forhold til en eventuel rekruttering. Det samarbejde, jeg nu oplever med virksomhedspartnerne i Roskilde, er markant anderledes. Ikke forstået på den måde, at der ikke kan bygges bro til jobcentret, men vi er nu mere i et erfarum, hvor jeg får input til min forretning fra partnerne, i særdeleshed Jesper Carstensen, omkring hvad rører sig i det roskildensiske erhvervsliv, men selvfølgelig også med strenge både ud regionalt og lokalt. Omvendt sidder jeg jo også med nogle betragtninger fra både kolleger, banken og kunderne, og kan enten indimellem genkende til de tendenser, prognoser og data, som virksomhedspartnerne kommer med. Og indimellem så stemmer de jo rigtig godt overens med vores betragtninger, og andre gange så giver det jo rum for en rigtig, rigtig god debat og sige, jamen det vi ser, er det fordi det er på kortere sigt eller længere sigt end den data, man sidder med hos virksomhedspartnerne. Generelt så har vi en rigtig, rigtig god dialog og fortrolighed. Det har givet mig mulighed for at træde ind i Beskæftigelsesrådet. En rolle jeg er rigtig, rigtig glad for, fordi den giver jo en øget mulighed for dialog om nok det allervigtigste for alle vores lokale og regionale virksomheder, nemlig rekruttering af rigtig god arbejdskraft. Og en ting er rekruttering, noget andet det er jo så fastholdelse og udvikling. Jeg har et par gange oplevet i egen butik at have behov for en ny kollega, og har faktisk af 2 omgange været overrasket over, at der faktisk kunne komme kandidater fra et jobcenter. Der har nok været en lille fordom, om man så vil, at sige, at dem, der var stagneret i jobcenter, eller dem, der var via jobcenterne, havde vi nok svært ved at bruge. Den oplevelse har jeg ikke haft. Jeg har fået øjnene op for, at for nogen er en kort placering i jobcentret jo ikke nogen som helst form for at man ikke er dygtig til sit arbejde. Der kan være rigtig mange andre omstændigheder, og vi har faktisk i den proces haft endda flere kandidater i spil til nogle af de jobs, vi har haft gennem de sidste par år. Jeg tror rigtig meget på i mit eget virke, at mennesker handler med mennesker. Jeg repræsenterer en bank, der bygger på relationer. Vi vil gerne mødes med vores kunder, og derfor synes jeg også, at der er en stor værdi i at kan mødes fysisk, og men nogle gange digitalt med virksomhedspartnerne. Det giver en anden dynamik, det giver en anden forståelse, og det giver mig i hvert fald også en dybde i at sige, at de mennesker, jeg møder, her i blandt Jesper, primært Flemming, og hvem der ellers er med på holdet, jamen dem har jeg en større og større forståelse af som mennesker, og det giver bare en tættere relation og bygger tillid op, og det gør vi jo mere og mere er ikke så bange for at dele vores informationer med hinanden, fordi vi ved godt, at det bliver brugt i den rette kontekst. Vi laver en hel masse analyser, en bank af vores størrelse. Dem deler jeg gerne med Jesper Company, fordi de er jo med til at give Jesper Company en tendensmåling på at sige, hvor ser vi, at verden den går hen ad. Jeg har haft fornøjelsen af at være med i et advisory board omkring specielt hoteller, altså overnatningssteder. Og vi fik en rigtig god debat. Noget af det vi kunne se, det var at sige, med de opsparinger, de danske forbrugere har, så vi faktisk en øget sandsynlighed for, at det vil være med til at skabe vækst i den branche. Og det synes jeg egentlig også, de senere data, det her det ligger et halvt år tilbage, allerede begynder at vise, at vi har stigende antal gæster overnattende
Så på den måde kan vi jo være med til i dialogen at understøtte virksomhedspartnerne, og måske også nogle gange i de her advisory boards være med til at give noget info, som når man sidder og eventuelt driver et hotel og siger, okay, det kan godt være, at jeg tager ansat den næste medarbejder, fordi det kunne tyde på, at konjunkturerne giver lidt medvind den kommende periode. Den anden vej, jamen uanset hvad for nogle kunder vi måtte have som bank, så er vi jo også afhængige af at få en oplevelse af at sige, hvad rører sig ude i samfundet. Vi tror jo rigtig meget på, når vi har så bred en palet af kunder, at vi nok ser det hele lidt gennemsnitligt. Men indimellem får vi også nogle rigtig gode inputs den anden vej at sige, at om en branche vi ser måske har det lidt sværere, jamen det er ikke nødvendigvis sikkert, at det er det, man fra den anden side af bordet her ved virksomhedspartnerne oplever. Så den sparring, den er altså rigtig, rigtig meget værd også for mig og mine medarbejdere. Og det er fra tid til anden også noget, jeg bærer med ind i banken, siger, men en ting er, hvad vi ser i tal og tendenser, noget andet er også, hvad det egentlig er, vi hører på den korte bane ude ved virkeligheden, eller ude ved virksomhederne, fordi at de data, vi trods alt lægger os op af, er typisk nogle måneder gamle, så der kan godt være en vis tidsforskel i dem. Så på den måde en lidt hyppig dialog med virksomhedspartnerne, det sætter jeg rigtig meget stor pris på, og selvom jeg nu ikke er så lokalt forankret i Roskilde, som jeg var før nytår, fordi jeg nu har kontor i Næstved, jamen så holder jeg fast i dialogen, fordi det er bare værdifuldt for mig at vide, hvad rører sig ude i vores forskellige lokalområder. Så derfor er det en dialog, jeg holder fast i, og ønsker også at være en del af det lokale beskæftigelsesråd fremad, for at både styrke relationer, men også hele tiden have fingeren på pulsen om, hvad er det, der rører sig, og hvordan kan vi bedst muligt støtte op om det. Tak for ordet.